Ja, så er vi kommet til Halsølejren. Efter en lang kørsel. Ligger der. Hovedhuset. En lille græsplæne. Hvad siger I så? Den er edderbanken stor. Og lederhuset. Kun for ledere. Det er Nynne og Jacobsen, der skal bo der. Meget sejt, ikke? Så er vi kommet indenfor. Toiletter. Et dobbeltværelse med mando. Jeg sagde et dobbeltværelse, men det er faktisk et 4-sengstue. Halsølejren fra luften. Flere dobbeltværelser. Her. Det ligner hinanden. Identical. Sikkerhedsudstyr til båd. Redningsveste. Flere til voksne. Sejladstavle for båden. Der er ikke noget, der er overladt til tilfældigheder her. Lille rum, hvor man kan instruere og mødes, planlægge ting og sager. Værelse 18, enkeltværelse, leder, for helvede, bord jeg gik ind i. Og værelse 17, halløjsa, ja. Password, FDF, sommerlejr. Så det er meget godt til alle jer med smartphone. Så går vi ind i hovedafdelingen. Et fint rum. Spisesal med gitterspær. Der er der plads til nogle stykker her. Og en lille brændeovn, hvis vi får en lortesummer. Det er godt at vide. Der kan sidde 80, har Bjarne talt op. Men der må kun være 76, står der her. Det er vi heller ikke. Detalje, der er filmlaget her. Og heroppe er der en projektor. Så der er mulighed for at se video, hvis vejret bliver dårligt. Eller hvis man trænger til noget akut video. Det har jeg, tror jeg har fået med. Og servicereoler, glas, knive og gafler. Og så er der ellers et køkken, der sparker røv. Stor KEV, Hobart, vaskemaskine, kolonne, stegeø, køleskabe, kaffemaskiner, blender, ovne, vaske, og så er der en djævel her. Hvad kan den? Ja, det er kartoffelskræller. Det er sgu da fedt, det er. Så bare købe kartofler med skrald på. Man kan jo også æde dem med skrald på. Og det her, ja. Og så sådan en hurtig robot. Ja. Og så er der en lille emhætte, hvis det brænder på. Ovn. 2 ovne. Varmluft. Og en til nede under. Samme størrelse. Kartoffelkoger. Med afgang. Lille til popcorn. Toilet til køkkenpersonale. Ja, det er det her. Vi bruger det. Ja. Så det kan vist ikke være bager. Fra Hålen, der er der adgang til toiletter. Ja, fint og kaste det hele igennem. Ja. Så er der noget depot her. Det er bare noget bord til. Ude fra gangen er der adgang til værelserne. Og til værelserne er der eget toilet og bad.
Krusebad. Og som I kan se, er det et firemandsværelse med 2 køjesenge. Ud til 6. 2 værelser med 5. Der er 2 værelser med 4, og 2 værelser med 5. Altså som Bjørn sagde, her køjer, og her flere køjer, og en nede på gulvet, og et tilhørende toilet med bruser. Og til den anden side et 5-mandsværelse. Jeg skal ligge på afstand, for I kan se det. Der. Og en hernede. Og et toilet. Herinde kan I se, der er der vaskemaskinen. Og så er der fyrrum, som man ikke må pille ved. Og vi kom herhen fra. Og nu går vi hen i den anden afdeling. Sektion 2. Også med værelser. Dobbelt 4-mandsværelse. Også med eget toilet. Og der er der så handicapvenligt toilet med... Og handicapvenligt, men der er altså... Det er til babyen. Baby. Så bare hun kan godt komme med. Nu. Det skulle være super fedt, mand. Der bliver også noget at gøre rent. Jamen det er med slutbrænker. Nå, er det det? Vi skal bare fejre. Samme stil. Ja. Men de ligner alle sammen hinanden, så der er sgu ingen... Man kan høre kilderne, der kvæder, der vælder. Nu kommer vi ned til søen. Til Halsøen. Og Bugge. Den skønne Bugge. Bjarne og jeg erfarede lidt senere på turen, at Bugge, det var en herremand, som besidde store arealer. Han slog os ind med alderdag. Ikke så mere sådan. Men man kan se på vanddybden, der er fint at bade. Der er, her ved broen er der 0,5 meter. Det er super. Masser af sten. Dejlige sten at stå på. Men syden, det må være dernede. Dernede skulle der være sandbund. Ja, det er der også her. Det er meget godt. Jo, men der har man jo en pædagog ude til at afmærke. Går vi tilbage fra søen. Ja. Går ned gennem sådan en tunneldal. Og dernede lå søen. Jeg vil skyde på, der er en 1,5 kilometer at gå. Det går nedad mod søen og opad hjem. Smuk tur. Den er ikke kørestolsvenlig. Det var så en lille Halsø-rundtur, jeg se lejren. Og nu er vi så på vej hjem. Jeg skal nok spare jer for hele optagelsen hen over Storebæltsbroen. Men smukt er det jo. Og så kan vi kigge over til Susanne lige over til højre. Men nok om det. Hej, hej. On Love Street, lingers long on Love Street. She has a house and garden. I would like to see what happens. Man kan komme helt op i de der piloter. Ja, det er sikkert huligt. Ja, der er elevator i.